Det kan være svært at finde noget god og brugbar statistik fra USA, som man også kan forstå. Men et godt sted at gå hen kan være de her Statistical Abstract Series. For eksempel kunne det være, at man ville have noget fra 1960. Og så for at få fat i indholdsfortegnelsen over 1960, skal man ind i part 1. Og der kan man se, hvis man nu gerne ville finde noget om immigration, så skal man ind i section 3. Og der er så en masse statistik om immigration til USA. Desværre går de her Statistical Abstract Series kun op til, jeg mener det er 2010, så blev projektet lukket ned, desværre. Så hvis man gerne vil finde noget nyere statistik, så er det de her Immigration Statistics, som ligger her. Der har de sådan nogle yearbooks. Og det nyeste de har, det er en 2014 yearbook. Men den er til gengæld også smækfyldt med ny statistik fra 2014. Og der kan man også finde noget om immigration. Hvilke lande folk de emigrerer fra, osv. Sammen med meget andet. Så er der det her sted, Globalis, som er, der er statistikken ikke så udførlig, men den er rigtig god til at sammenligne lande. Hvis man for eksempel gerne ville sammenligne USA med Danmark af en eller anden grund. Så kan man finde noget her om asylansøgere eller om flygtninge. Også få det lavet som en eller anden graf. Sådan kan man finde noget om det.